Hej, hej. Det er så Niels, og det er Henrik, og vi er lige sådan på banen for sådan lige at lave et reklamespot for vores forestilling Livet. Hvor svært kan det være? Og vi har lige fanget en af vores allermest trofaste publikummer, ja, for lige at få ham til at sætte et par ord på, hvad det er for en forestilling. Ja, ja. Hej James. Hej. Nå, her sidder du. Hej. Ja, jeg varmer lige lidt op. Ja, ja, ja. Ja. Super. Ja. James, hvor mange gange er det, du har set vores forestilling? Er det 7 gange? Er det ikke? Eller er det mere? Det er nok mere. Jeg tror, det er mere. Han er helt tosset med det, James. Han er fuldstændig tosset med det, James. James har faktisk sagt, at han vil komme til Aarhus og se forestillingen også. Ja, ja, ja. Og det er vi rigtig glade for, du ved, James. Super glade for. Ja. Og ved du hvad, James? Det tror jeg også, Aarhus er. Ja, så. Monik. Altså, undskyld. Prøv lige at høre. Hvad taler du? Hvad er det for en forestilling? Jeg skulle ikke se nogen forestilling. Hold nu op, ved du hvad? Du bare tage med til Aarhus, så kan du også lave lidt mad. Nej, nu stopper jeg ikke. Hvad er det for en forestilling? Jeg har ikke set nogen. Kan man godt tage det sidste ud her? Ja, ja, det kan vi sagtens. Super.